Når du har dit terrassegulv, så er der nogle små ting, du skal tænke over, inden du gør det rent. For eksempel et terrassegulv som det her indeholder jo meget oplagt sten. Og sten kan altså af princip ikke tåle syre. Og det gælder selvfølgelig eddikesyre og alt muligt andet, man bruger til at fjerne kalk, men det gælder faktisk også et par universelle rengøringsmidler, kan indeholde syre. Det produkt, jeg har med her, indeholder ikke syre, men der findes produkter derude, der er syre i, og de er ikke så gode til at bruge på terrassegulve eller på fugemasser imellem fliser. Så derfor har jeg taget det sikre valg med, at jeg har taget nogle sæber med, der virker til terrassegulve. Det kan være brun sæbe, som man kan bruge til at vaske i. Det kan også være sæbespåner. Sæbespåner er en ret koncentreret sæbe i den udgave, jeg har med her, og det har den effekt, at man får en poleret, blank overflade. Man får altså et blankt terrassegulv ud af at vaske det med den her sæbespåne her. Og endelig er der også et hav af andre produkter, terrassemidlene herover, som også bare er sæbe. Alle de her produkter og mange flere kan man bruge til at vaske terrassegulv. Det vigtigste er bare, et, du skal bruge handsker, når du bruger de her basiske produkter, fordi det affedter huden. To, du må ikke vælge de produkter, som f.eks. universalrens, der er syrlige. Den her er ikke syrlig, så den er god nok. Og endelig, synes du, at dit terrassegulv er blevet for poleret, og det er blevet for blankt, og det er nærmest skin, og du render og glider på gulvet, så kan du fjerne overfladen af det der fedtede lag med en gang universalrens. Så jeg anbefaler en gang hver fjerde gang, at du lige tager toppen af fedtlaget fra sæberne herover af med universalrens. Men ellers, så er det bare på med handskerne, og så lave en fortynding med enten sæbespåner eller brun sæbe. Og igen, man bruger handsker, fordi de her midler er stærkt basiske. Så klipper lige en gang sæbespåner. Jeg bruger 1 dl. Du kan også bruge en halv dl til 5 liter vand. Så jeg prøver lige at afmåle 1 dl. Bum, bum, sådan der. At gulvet er meget beskidt, så er det godt at bruge 1 dl til 5 liter vand. Og jeg har taget en spand med, som er 10 liter, måske en klassisk rengøringsspand. Og der skal du bruge cirka en halv spand, altså 5 liter til 1 dl sæbespåner. Så blander du det godt op. Når du har kommet vand i, kan du lige køre en gang med hånden for at blande sæben med handsker på, vel at mærke. Og så er du egentlig bare klar til at rengøre gulvet. Nu sidder du måske og tænker, hvor meget skal man så bruge, hvis man bruger brun sæbe? Det er samme forhold. Altså en halv til 1 dl af den brune sæbe til knapt 5 liter vand. Og brug gerne lidt ekstra sæbe, hvis det er, du gerne vil have en mere poleret og glat overflade, blank overflade. Hvis du har sådan en rigtig mat og gammel terrassegulv, som ikke rigtig bliver poleret godt nok op med den sæbespåneopløsning, som vi omtaler, så kan du polere det op, så det bliver flot blankt med vaselineolie. Og det er vaselineolie, handsker og hårdt arbejde, hvor du bare polerer og polerer og polerer, så får du altså virkelig flot, blankt og helt nyt af udseende terrassegulv.